Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag spiller jeg solo Cash Cup, men det er ikke bare en helt normal solo Cash Cup. Jeg vil nemlig klare mig bedre end min ven Anton, fordi han bliver ved med at sige, at han er bedre end mig til Fortnite. Så jeg vil vise ham, at jeg er bedre end ham ved at få mere point end ham. Jeg har et ret godt sted at sidde her, men zonen den får jeg lige ikke, så jeg er nødt til at rotere ud. Og jeg bliver beamet af en, som bruger Peterbot cheats. Jeg prøver bare at komme op til det sted, hvor jeg sad før, så til launchpadden, og så komme et andet sted hen og sidde, for jeg vil ikke være ved siden af Peterbot. Jeg får et sted, hvor jeg er tilfreds med at sidde op på en bygning i Seaport City, så det var good to go. Jeg får simpelthen ikke zonen, og det er her, det går galt. Det er først i dag, dagen efter, at jeg ser, at jeg kunne have landet i vandet og ikke været død der. Første kill i dag. Men altså, det var ret easy kill. Jeg har en virkelig godt sted at sidde her. Jeg har også ret godt healing. Jeg bliver beamet for 45 damage, så jeg er nødt til at bruge nogle af min shield. Jeg bliver simpelthen beamet igen, så jeg er nødt til at bruge alle mine svampe. Jeg får et ret godt sted at sidde, men der kommer en prime mongrel lige i hovedet på mig. Jeg har et ret godt sted at sidde, men så ser jeg en, som bliver beamet
Så tænkte jeg, at han er low, så prøvede jeg sådan lidt at pushe ham. Jeg tænker mig om, og så tænker jeg, at placement points vil jeg lidt hellere have, end at få et kill point. Jeg teleporterer væk, og så bliver jeg bare beamet af en eller anden, som var stået klar. Jeg endte på 100 point, og Anton han gav op efter 2 point, så det var lidt easy win.